rører til at mærke og engelske jeg. Sådan er meget fed hvid. Ja. Der er størst problem på gang. Sidst når jeg har rettet her. Jeg vil skyde på, at der har været en 2500 mennesker igennem den her bil, så den kan godt være, at den er blevet lidt træt sikker. Nu har du startet bilen ved at sætte foden på bremsen. Ja. Her sidder gearstang. Så bare ned i drive, og så kører vi. Og creep er slået til, kan jeg se. Ja. Du har også lavet en læsblokken. Ja, et par millioner gange. Ja. Og hvilken vej? Til venstre og så til højre derovre. Ja, det er længere nede. Ja. Ja. Så vi bare lige ud i vejen. Viser den GPS oppe i den øverste derhen foran næsen på en? Ja. Gør en dag. Region er den sat til højt og lavere. Ja. Har du sluppet spillerne? Ja. Den er sat til lav. Kan jeg se. Vi sad og pille lidt før. Ja. Og nu skal vi til højre. Udenom kantstenene. Ja. Det var meget godt, ikke? Jo, det var meget godt. Nu har jeg jo forberedt mig lidt med at være ude og prøvekøre både en BMW og en Audi. Ja. Så jeg havde lidt at sammenligne med. Ja. Og hvordan synes du det sammen? Den kører i hvert fald betydeligt bedre end den BMW, jeg var ude og prøvekøre. Fordi det var, når man lige gav den gas lidt i svinget, så kunne man mærke, at den startede med at kigge ned, og så fandt den ud af, at nu skulle den bruge traction control, og så motorede den lidt ned, og så synes motoren, at nu er jeg så langt nede, at nu skal jeg skifte gear igen. Og så det er sådan lidt... Okay. Det er der jo slet ikke noget af her. Så, men Audi'en jeg kørte, det var så manuel gear, så den led ikke under det samme dilemma med automatgear, bliver forvirret. Hvad var det for nogle to modeller, du kørte? Det var en 523 diesel og en Audi A5 Coupé, 2 liters benzin. Ja. Og hvordan synes du hvor synes du denne her måler sig i forhold til de andre på de forskellige? Selve Audi'en var lidt mere skarp sådan når man
tager den i svingene. Nu ved jeg ikke, hvad den er sat til sport. Ja. Men det skyldes nok lidt, at den er ikke lige så tung, som Teslaen er. Og BMW'en, den... Ja. Du har ikke så meget til over for BMW'en, kan jeg høre? Nej. Mit gæt på, at det jo ikke var en sports... den havde nok af sportspakkerne på, til at den begyndte at sammenligne sig. Okay. Er mit gæt på, hvorfor at den falder så meget igennem i forhold til. Hvor vil der være mulighed for at få den repareret, hvis der skulle ske et eller andet? Vi er ved at etablere et stort servicecenter i København. Ja. Og ellers så kommer vi ud til bilen. Hvor bor I henne? Hørsholm, så København. Ja. Nu var det ikke det store problem. Kommer vi fra Wien Snørkledvej, eller er det kun lige vej? Desværre. Hvis vi skulle ind på Snørkledvej, så... Vi har været rundt og testet ruter alle mulige steder, men problemet er, at der er så mange, der skal køre, så det skal gå så stærkt. Så og du skal så langt for at komme til en Snørkledvej, hvor der ikke er en beboelsesvej samtidig. Så der må du vente til du får den her. Det frygtede jeg også lidt ved placeringen af herude. Sidder du ordentligt, Thomas? Det er svært at holde den her rolig, når man bliver sat ud for den her G-Force behandling. Ja, nu er vi også lidt onde at gøre det på vådet brosten. Derfor er det da stadigvæk interessant at lige finde ud af, hvordan den håndterer den det. Skal vi så til højre her, eller? Det skal vi. Frygtede jeg også lidt. Er der forhåbentlig ikke så lang ventetid, til du får din? Den kan man ikke slå fra. Nej, den har vi da set nu. Jeg vil lige prøve, hvordan den var ellers. Christian 1. Og det her, hvilken version er den hvide og den her egentlig? Performance. Nå, den hvide, det her, det er... Denne her, det er Pearl White. Pearl White, okay. Foran eller efter? Jeg holder lige midt i det her. Så perfekt. Der var ikke noget der. Tryk ind på den vej. Ja, det var sådan lidt... Ja. Godt. Ja. Jeg håber, du er tilfreds. Lidt kort tur, men den kører egentlig meget godt. Ja. Specielt når man tager størrelsen i betragtning. Fordi Audi'en var jo en model mindre end den her, hvor BMW'en er egentlig af samme størrelse. Men der synes jeg, at den her absolut kører mange gange bedre end den BMW, jeg var ude og prøve at køre. Så. Ja. De er lidt trætte, de her, på grund af det amerikanske 3G, så den har det svært ved at følge med. Ja. Det er ikke sådan. Ja.
Ja, okay. Ha' det godt. Du er færdig? Hvordan har du? Your test drive co-pilot is Christian, by the way. Oh, jeg er ikke færdig. Hold op med det der. Hey, nu lige. If it breaks, can I get a test drive in the other one? We have to drive with it open. Så. Ja, det er så den, der hedder Pearl White, som er den ekstra dyre version af den, som jeg absolut ikke har planlagt at få. Og investere i. Det lærer jeg røv. Ja. Ej, jeg synes ikke, der er... Når du kigger på den, Ja. jeg er væk til at køre flere ture i dag.